Så lad mig prøve at opsummere de her to budskaber, jeg har i den her video. Det ene, det er, at du skal leve i den her verden, fordi du har lyst til det. Du skal leve i den her verden, fordi at du har nogle forventninger til dig selv. Og det er okay, hvis du ikke kan opnå de her forventninger til dig selv. Men du prøver i det mindste, og når du prøver, så udvikler du dig hele tiden. Og det er det, du skal gøre. Og det er et argument nok til at kunne lade være med at begå selvmord og leve i den her verden. Det andet budskab, det er, at du har nogle meninger, du har nogle holdninger, du har nogle perspektiver. Dem må du meget gerne dele med folk derude. Men lad være med at sige, at deres meninger er forkerte. Lad være med at sige, at deres holdninger er forkerte. Lad være med at skride til handling, fordi at dine holdninger er ikke det samme som deres. Så håber jeg i hvert fald, at I har kunne bruge den her video til noget, og vi ses der næste gang. Peace!